Hej, det er Carla. Jeg kan desværre ikke til telefonen lige nu. Men læg en besked, eller ring tilbage senere. Hej Carla. Jeg har mødt den her fyr på efterskolen, og han er super sød og mega dejlig. Vi kyssede i går, og jeg tror snart, han spørger mig på en date. Ring, når du hører det her. La la, la, oh, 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 la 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 la. Every day is just a dream. Then who would I wanna be? Today I think I'll be the queen. Flying through a time machine. Hey Carla, mig igen. Jeg vil bare lige sige, at han inviterede mig ud. Vi var på pizza date, og vi sad og så solnedgangen. Han er super sød mod mig, og vi har det mega hyggeligt sammen. Jeg tror virkelig, det er noget, som vil holde. Det var bare kærlighed på første blik. Jeg kan virkelig godt lide ham. Jeg tror måske endda, jeg elsker ham. På daten spurgte han også, om vi skulle være kærester. Hey Carla, vi så Løvenes Konge i går, og han blev sur over, at jeg sad på min mobil. Jeg ved ikke, hvorfor han blev så sur. Hey Carla, prøv lige at tjekke Facebook. Vi havde den bedste aften i går. Hey Carla, undskyld jeg ringer så sent, men der skete noget mellem mig og Luke. Vi var på skændes, og han sagde, at han synes, jeg gjorde vores forhold for offentligt. Han ville ikke dele mig med resten af verden. Han vil gerne have mig for sig selv. Så smed jeg med min mobil. Nu ved jeg virkelig ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg vil ikke være sammen med en, som ikke vil lade mig være mig. Det kan jeg jo ikke. Thank you.